Det, jeg har gjort her siden 2015, det er, at vi kører det, der hedder holistisk afgræsning. Nogle siger, det er stribeafgræsning, og andre siger, det er rotationsgræsning. Men i min verden er det holistisk, fordi at i det holistiske tager jeg hensyn til det hele. Og det betyder så, at de får et nyt stykke hver dag. Når kalvene bliver født her hos os, så bliver de hos deres mor. Og det gør de i 8 måneder. Og så går de jo her og græsser. I kan se, at de græsser, men nogle af dem drikker mælk. Og sådan er det, indtil de så er 8 måneder gammel. Og så tager vi dem fra, og så får moren 3 måneders ferie, hvor hun kan vente på, at så kommer den næste lille kalv. Jeg har den overbevisning, at kroppen husker stress, og det er ligegyldigt, om det er mennesker eller det er dyr. Og så derfor er det rigtig, rigtig vigtigt for mig, at mine dyr aldrig bliver stresset. Og det betyder, at alt skal foregå i deres tempo, inden for deres systemer. Og når de skal flyttes, så er det dem, der flytter sig. Og det er også ligegyldigt, når vi har kalve, der skal ned og gå ned i moseområdet, jamen det kan godt tage en hel dag, hvor jeg laver en gang til dem, de kan gå på, og så tager det en dag. Men jeg tror, at det hele det hænger sammen. Og når vi har kalve, som får lov til at gå her stille og roligt, som ikke skal ud i en stresssituation, hvor de skal tages væk fra deres mor, vi sørger for i det liv, de har her, at de ikke bliver stresset. Jamen det kommer der for, der en betydning. Vi kan da se, at vi har der en mørhed i vores kød, som ikke ret mange andre har. Det er, at det er rent græsfodret. Ja, det er jeg da helt sikker på. Det er det, dyrene er skabt til. Det er det, de egentlig altid, hvis de selv skulle vælge. Så vil de spise græs, eller så vil de spise blade fra træer. De vil ikke spise andet, det tror jeg ikke på. Så det er det, der passer til dem. Og det får nogle betydning for kødkvaliteten. Og det kan vi også se. Vi har jo taget nogle prøver på omega 3-6, og vi ligger jo 1-1 på 3-6, og det synes jeg er mega flot. Så god mad, det er naturlig mad. Det er godt til os, tror jeg.